Velkommen til AB's podcast, der hedder Alt eller Intet. En podcast, hvor vi skal snakke om alt eller intet. Og lige før vi går helt i gang, vil jeg gerne advare folk med sart sjæl og folk, der ikke kan lide at snakke om det der slags. De skal hoppe ud af denne podcast. Velkommen til Alt eller Intets første afsnit her i vores helt nye studie. Vi endelig lige har fået sat op og gjort klar med det hele. Og i dag er det mest nøjeren emne, jeg længe har hørt om. Det er nemlig The Bloop. Og i dag har jeg taget en helt særlig gæst med. En dansk musiker, nemlig Mini. Ja. Der er mere eller mindre kendt for The Only One på TikTok og YouTube og Spotify. Og jeg ved, det er lige rundet 200.000 visninger. 200.000, ja, så det skulle stille og roligt. Men Mini, det må blive et helt andet dag, vi snakker om det. Fordi i dag skal vi nemlig snakke om The Bloop. The Bloop. Ja, det bliver sindssygt. Jeg glæder mig helt sindssygt. Det er fedt. Det er en ære for mig at være med i det allerførste program, så jeg håber i hvert fald ikke, det bliver det sidste. Så alle sammen, husk at følge med. Alt eller intet. Hver fredag. Forestil dig, du er flere kilometer under havets overflade. Der er kun mørke, kun kulde og masser af tryk og intet lys, men én lyd. Bare én lyd, der bare ikke skulle have været der, eller burde have været der. Men det var så kraftigt, at den kunne høres for flere tusind kilometers afstand under vandet. Hvorfor? Det vil vi finde ud af her i denne episode af The Bloop. I sommeren 1997 sad en gruppe forskere for NOAA, som sad og lyttede med noget undervandsmikrofoner af en art. De var ikke helt ude efter at høre efter havuhyre. De var mere ude efter lyden af isbjerget, der knækkede eller brød sammen i havet. Men lige pludselig under deres optagelser hørte de noget helt andet. Nemlig en lidt højere lyd, end hvad de havde forestillet sig. Vent. Den der lyd, ligger den et eller andet sted af? Altså, kan man høre den nogle steder? Det kan vi i hvert fald, for jeg har den liggende på computeren lige nu. Og jeg tænker, at vi skal afspille den nu. Okay. Let's get it. The Bloop. What the fuck, mand? Det var ikke et isbjerg. Er det en bal, eller hvad er det? Hvad er det for et dyr, det der? Shit, mand. Altså, jeg fik selv rigtig mange gåsehud, da jeg hørte den. Det er ubeskriveligt, hvor uhyggelig den lyd kan være, når man tænker over, at man har fået at vide, at det skulle være nogle isbjerg, der faldt fra hinanden, knækket et eller andet. Men der er mange, der mener og tror, at det skulle være et eller andet hval. Men så undrer jeg mig bare personligt meget over, altså, hvad laver hvaler så dybt ned i mørket på havet? Så det undrer mig virkelig over, hvad det kunne være. Men jeg tror også bare selv, jeg har set for mange af de der Jurassic Park-film, der er til at tro, at det er et eller andet dinosaurer, der stadig lever dybt ned i havet. Men Mini, hvad vil du sige, eller hvad vil du skyde på, hvad det er? Ærligt altså, vi kan godt konstatere, at det ikke er et isbjerg i hvert fald, der knækker. Og det lyder heller ikke, altså jo, det lyder som en hval, men okay, hvis det er 1000 kilometer nede, og man kan høre det på så lang afstand og sådan noget, jeg tænker, det må være en stor hval det der, så jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. 1997, altså jeg ved, at vi ved mere om rummet, end vi gør om vandet, du ved. Og vi burde jo sådan set vide lidt mere om, hvad vi har nede i vores vand, i og med, at det ligger hos os, du ved, her på jorden. Så det ved jeg ikke. Tænker vel, du har nogle svar og lidt, så let's go. Før vi springer helt ud i alle de spørgsmål, som du nok har, Mini, efterhånden, for jeg har nemlig undersøgt lidt mere om The Bloop. Lyden skulle komme fra et sted i det sydlige Stillehav, i den nære øderegion, der hedder Point Nemo. Men hvis man ikke kender til Point Nemo, er det et sted på jorden, der er længst væk fra fastland, men her er du faktisk tættere på rummet stort set, end på andre mennesker. Jeg skulle nok mere sige astronauter i rummet. Men Point Nemo er hjemstedet for mystik, og ja, nu var det så et hjemsted for et lyd, der ikke kunne forklares, nemlig The Bloop. The Bloop. Point Nemo. Altså, det lyder helt sindssygt, det der. Det lyder jo
det lyder som et eller andet totalt forhekset sted eller sådan noget. Ved du om Point Nemo, de gemmer på andre syge ting end bare The Bloop? Er der nogen teorier, er der nogen, der har fortalt, hvad er det her The Bloop? Det de kalder lyden. Altså har man fundet ud af det? Altså der må der være nogle flere svar eller et eller andet, fordi ærligt, jeg er fucking nysgerrig nu. Jeg skal vide, hvad den der lyd den er. Mini, for at besvare dit spørgsmål via det der med Point Nemo, og om der er flere ting, der skulle have været der. Jeg ved i hvert fald fra 1971 til 2016 faktisk, er der mere end blot 263 rumfartøjer, der styrter ned omkring Point Nemo. Men det er iblandt nogle af de ting for det russiske rumstationen MIR og NASA. Så det der Nemo-halløj, altså er det ligesom Bermuda-trekanten? Ligger det overhovedet i nærheden af Bermuda-trekanten? Nej, ikke helt. Bermuda-trekanten ligger i det vestlige Atlanterhav, og Point Nemo ligger i det sydlige Stillehav. Ja, okay, det er jo hver deres sende, kan man sige. Og sygt nok. Jeg har ellers kun hørt om Bermuda-trekanten. Jeg har aldrig hørt om det der Nemo. Nå, sygt. Nå, Mini, for at besvare lidt mere af dine spørgsmål om nogle teorier. Jeg har undersøgt lidt, men jeg kunne kun lige finde frem til 3 ting. Nemlig, at den første ting, det skulle være en ny gigantisk havskabning. Men så for mig lyder det sådan lidt mærkeligt, hvordan kan der komme en ny havskabning til havet, der kan ligge så dybt nede, som man ikke rigtig undersøger. Men som du selv sagde tidligere her i podcasten, at vi ved mere om rummet, end vi ved om havet. Og den anden ting, det er noget, der hedder Lovecraft-forbindelsen. Det var også lidt mere, eller et fun fact, placeringen af The Bloop. Men den er ikke helt langt fra forfatteren H.P. Lovecraft, som har fundet på et den fiktive monster, som selvfølgelig har fået internettet til at eksplodere på fulde gardiner. Den er både blevet brugt til nogle memes og nogle skrækscenarier og dit dat. Men den tredje ting, nok den mest kedelige forklaring, som vi nok også snakker om tidligere, det er det der med de der isbjerg, der skulle have knækket nogle ting nede på havbunden. Men igen, NOAA selv hælder til teorien, at det var isbjergene, i stedet for at det er nogle af de 2 andre ting. Prøv at høre. Hvordan kan det være isbjerg? Nu laver jeg godt nok bare musik og sådan nogle ting der. Men prøv at du behøver ikke at være professor for at høre, at det der, det var ikke et isbjerg. Det der, det er jo helt sindssygt. Jeg tror på monstre nu, efter jeg har hørt det her. Det kan jeg lige så godt sige. Altså, jeg ved ikke lige, hvordan det er, jeg skal falde i søvn senere, fordi det der, det er for sygt til mig. Jeg kan ikke bare lægge mig ned og så tænke, nå, det er for en lyd. Nå, det var nok bare et isbjerg. Det skal de sgu længere ud på landet med, det der. Det er for sygt. Jeg skal hjem og undersøge det er helt sikkert i hvert fald. Så må vi håbe, at du sover med tæt lys i hvert fald, for det kan godt være, at jeg kommer til at gøre det i net. Men lige før vi ruller helt af, så er det omkring de der 30 år siden, hvor lyden blev optaget. Og ja, vi har ikke rigtig fået mere at vide efter sommeren 1997. Så men igen, The Bloop, den har fået et helt liv på internettet. For den er blevet brugt til gyserfilm, computerspil og nogle lidt mere uhyggelige historier faktisk. Er der også blevet brugt rigtig meget til faktisk. Men igen, det er nemlig det ukendte, der er meget fascinerende, som vi godt kan lide her og snakke om her på Alt eller Intets podcast. Nå, vi skal også til at runde af. Klokken er ved at blive rigtig mange, og vi skal se, om vi kan sove. Bare et par timer net i hvert fald. Men jeg vil bare lige sige en ting i hvert fald. Næste gang du står ved kysten og kigger mod det åbne hav, så tænk på The Bloop. Og husk, underfladen kan være en ting, vi slet ikke er klar på at møde. Men jeg vil sige tusind tak, for at du var med, Mini, på mit første afsnit her af Alt eller Intet. Ved du hvad, det er sgu mig, der siger tak. Det har været en fornøjelse, og det har været totalt spændende at snakke om The Bloop. Jeg tror aldrig nogensinde selv, at jeg vil tage så meget research ind og sådan nogle ting, men jeg er ærligt blevet nysgerrig. Det er mit mysterie. Jeg skal finde ud af, hvad The Bloop er, så ved jeg ikke med andre. Men jeg siger i hvert fald tusind tak. Det er meget tak, Mini, for at du gad at være med i det første afsnit af Alt eller Intet. Vi takker af for i aften. Mit navn er AB. Det er mig, der snakker på Alt eller Intet. Og husk, der er en ny episode hver fredag.